Står heroppe til grundlovsmøde ved Esrum Kloster i Venstre. Jeg vil godt benytte lejligheden til at slå 2 ting fast. Den første er, at den her valgkamp handler om, at det skal kunne betale sig at arbejde. For over 330.000 mennesker er gevinsten ved at arbejde enten ikke til stede eller meget, meget lille. Der er endda mennesker, der taber penge på at gå på arbejde hver dag. Det er en hån, og det er særligt en hån, når Socialdemokraternes ledere nærmest giver udtryk for, at arbejdet bærer lønnen i sig selv. Det er ellers en holdning, man i gamle dage har tillagt den danske adel, og nu er den så pludselig blevet et påstået arbejderpartis varemærke. Det vil Venstre gøre op med. Vi skal have loft over kontanthjælpen, og så skal vi have skattelettelser i bunden af indkomstskalaen på arbejde. Det andet er, at regeringen kom til på næsten ufattelige løftebrud, hvis lige vi ikke har set før i Danmarks historie. Det er fuldstændig afgørende, at man ikke belønner den form for magtbrynde og magtstræberi, for det vil undergrave tilliden til det politiske system og til politikere generelt.